Jeg hedder Jarl, og jeg er 27 år gammel, og jeg har lige afleveret mit 3. semester eksamensprojekt. Det har været en rutsjebane tilbage gennem hele følelsesregisteret, men jeg er tilfreds. Og nu skal jeg ind i verdens fedeste fredagsbar og drikke mig sindssygt stiv. Kid Boogaloo, Master Crack. Oh, we going overseas with this, baby. Overseas. Oh, what you say, baby girl? I know you, and I know what you like to do. What should I do? All I do is party. Ha, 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 ha. All I do is party. Ha, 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 ha. So bounce low, Bounce low. bounce high. Bounce high. All I do is